Hej og velkommen tilbage til MXGP 2014. Hørt episode 7, men hvad er vi kommet til? Først og fremmest, jeg starter med at undskylde for sidste video, episode 6, at der kun var lyd af spil, men at mit optagelsesprogram, der hedder DXTOY, gad simpelthen ikke optage min lyd i mikrofonen. Jeg tror, jeg havde fikset problemet nu, det håber jeg i hvert fald på. Hvis ikke, så må jeg arbejde på det videre. Lad os se, at det er på nogle fixes, så ja. Men sidste episode, så jeg ikke fik sagt, at der var, at jeg skrev kommentarer, der spurgte i episode 5, om vi skulle skifte hold, og hvis det var, hvilket hold det skulle være. Og der var folk, der sagde, at jeg skulle blive i MXGP 2, blive holdet. Der var nogen, der skrev, at jeg skulle skifte hold. Rockstar, det er så dem, vi kommer til at køre for nu, Suzuki. Og så en, der skrev, at vi også skulle vente til, at jeg fik et tilbud fra et MX1 hold af. Jeg vil da skifte Rockstar og køre der, indtil vi kommer op og får et tilbud fra et MX1 hold. Så ja, men i dagens episode, der skal vi til Brasilien. Sidste episode, der vandt vi næsten, hvis man siger det med. Vi kan se, at vi får en anden plads og en femte plads, så det er okay. Men i dagens episode, skal vi køre Brasilien, så lad os hoppe direkte ind og se, hvad der kommer til at ske derinde. Det er nok spændende. Så ja, jeg vil også ny hjelm. Charmant, som I nok også lagt mærke til, der ender at se på. Så ja, det er... Ja, yeah, hvad skal man sige? Det ved ikke, der er dårlige animerede elefanter i baggrunden, der må jeg sige. Der er bare så stille. Men den ser fed ud. Der er en mand. Yeah. Og hvad? Lad os nu ser jeg noget, ikke? Jeg ser noget af sandbanen. Jeg tror, vi prøver at køre med det form for at sætte op her. Sådan er. Lad os prøve ud af banen og se. Indtil så har vi sætter op cirka ret godt på de forskellige baner, vi har kørt. Så ja, lad os se, om vi kan få sat nogle gode tider ind nu også. Jeg må sige der, at den føles nok anderledes end Suzuki her, må jeg sige. Lad os se, det sådan en form for sandet, aka jordbane, eller sådan noget, der her. Det må jeg nok sige, det er en interessant bane, det er nok en interessant løb, vi skal ud og køre. Det løb, jeg ser faktisk frem til, må jeg sige. Men vi er hurtigt beskidt, så lad os se det. Noget ret, så jeg skal sige, våd jord. Altså, der er også høj fugtighed i Brasilien, så det er jo selvfølgelig klart, der at... Wow, her falder vi af. Så er det også klart, der at man, hvad skal man sige, ja. Banen er ikke så tør så meget, så det er meget fugtigt i det. Lad os se her. Så jeg håber, at den episode, den bliver medlyd på. Hvis ikke, så... Altså, jeg kan selvfølgelig ikke høre, hvad jeg siger, men det håber jeg virkelig, at den bliver... jeg vil gøre alt for at få det til at virke. Det giver mig virkelig på, at sidste episode ikke kunne blive med lyd på. Så ja, jeg håber, I kortet af episode her, så... Ja. Ja, det lader sig, at jeg har fået fikset det, så... Går vi lige i sted. Så... Vi har ikke nogen tid at gå efter endnu, så... Men det lader sig, at det går okay lige nu i træningen her. Der er lidt af løft her, wow. Lige pas på de karter derude, så har vi nogle whoopsier her. Så ja. Så rundt her. Det er jo lidt, det er slet undlødigt, det der vi ikke fik lovet animationen op. Fair nok. Vi skal have mål her, lige om på den anden side har vi også. Lad os se, om vi kan få en god tid ind her eller ej. Det kan vi godt. Det er ellers i mange, vi ser, det er bare sådan nogle førstehåndsforsøg, jeg sætter. Wow, der er lidt corner cut her, må jeg sige. Det er lige meget, det var ikke nogen, der så. Kun jeg. Kom så, lad os se, vi kan sætte en okay, god tid. Det er en lidt tricky bane her i den første sekser, eller hvad vi skal for. Må jeg sige, den er ikke lige stor fan af, eller fordi... Nogle af dem er, nogle svingene er, andre af dem er klimanierende. Som sagt, jeg er ikke til at til at dreje så meget eller sådan noget. Jeg vil hellere bare have nogle hurtige lige svingagtige, hvis man siger det med. Jeg er ikke stor fan over, at vi skal ligge og dreje hele tiden og sådan noget. Så ja. Det skal ikke rigtig godt holde det der, og så lige et lille vip der. Så skal vi ikke lige gå hoppe hele vejen. Wow, det var lige før vi gik bagover der.
de kan sikkert ikke få sig op hele den der. Det vil jeg gerne hoppe hen over, men det tror jeg ikke kommer til at ske. Skal vi op på en MX1 motocross cykel for at få lov til at gøre det. Så ja, det er ellers sådan går, eller træning, kvalifikation-agtigt, hvad vi skal kalde det for, går okay, Lina. Godt lavet til at få sat endnu en fenomenal tid ind nu. I kan mærke, at jeg har set altid rigtig gode tider i kvalifikationen, men så løbet, så har jeg det med en gang og kan droppe ret hårdt, så ja. Det er selvfølgelig træls og okay også, jo. Det gør også lidt mere spænding. Serien, og det ikke bare mig, der er dominerer, så ja. Det der, det er til gengæld rigtig godt hoppet, det der, jeg ved ikke, hvordan jeg fik den til at gøre, eller hoppe så højt der. Kom så, han har her. Dårlig hop. Det blev ikke en... Jo, det blev sgu en bedre tid, det der er fedt. Hell yeah. Der var som en abe ude på den, der var der. Var det ikke en abe? Jo. Lol. Og ja, jamen lad os gå tilbage til pitten, og lad os gå videre til første løb, og lad os se, det kommer til at gå. Og lad os se kvalifikationsresultaterne her. Jeffrey Hurling, som er vores konkurrent i Brasilien her, har fået en anden plads, så det er nok spændende at se. Jeffrey Hurling er en fantastisk Formel 1 kører. Måns Gros kører selvfølgelig. Så ja, lad os se, om vi kan holde ham bagved os. Vi er selvfølgelig endnu et billede at level op og alt muligt sindssyge sager. Lad os se, om vi kan komme til at vinde over ham. Noget jeg også synes i track conditions, det var intermediate, det vil sige, at det er fugt i banen. Se, hvis I starter der, så burde I få en okay en indgang til sengen deroppe. Så ja, lad os se. Der er alle kørende lined op her i startbåsen. Startbåsen, ja. Lad os se, hvordan den start kommer til at gå. Det skal nok blive spændende. Kom så. Første løb på os af Suzuki. Og det er en rigtig god start, vi får her. Dårligt kontakt, der må jeg sige. Kan vi... vi får holdshot der, men Ferris går simpelthen op foran os. Australien simpelthen op foran os nu. Det er til gengæld rigtig godt taget føringen her i løbet. Så ja, vi fører. Super. Fantastisk. Oj, der kom vi lige af flanken her for hele ærlig. Faktisk ud for banen. Oj, der tager vi en kæmpe kiks af mig. Interessant sving det der, hvis man, jeg kunne ikke rigtig følge rigtigt, jeg kunne holde fuld gas på, men det kunne jeg godt alligevel med sådan en semi. Wow, jeg skal lige styre på cyklen her. Den var lidt ustyrlig, lad mig sige. Den er meget ustyrlig lige nu, må jeg sige, faktisk. Det kan jeg ikke lide, når der er, at man ikke rigtig har kontrol over den. Det er skræmmende på mange punkter. Og så bare svinger så en og cut svingen, og så ja, bare sat afsted. Jeg tror, at Jeffrey Hurling siger bagved os, yderligere en Ferris. Jeg kan se. Det er i hvert fald noget KTM-værk, der er bagved os, så ja. Og ikke helt ud over kanten her, så ved jeg godt, hvad der sker, så falder man af cyklen, fordi der spiller ikke kan lide folk, der gør det. Wow, der var lige et lille hul der ikke lige kunne lide os. De kommer godt nok tæt på os, som I er virkelig tæt på os. Så. Der er Ferris helt op på indersiden af os der. Dengang får vi tænke lov til at op hele hoppet. Kan vi også op der? Det kan vi også. Og så skal vi ind og cutsvingen her. Får vi også lov til. Lige dårligt for meget gas på der, så vi bliver respawned. Det er ikke godt det der, så kommer vi op på indersiden af os hjemme karakteret. Nej, på ydersiden af os. Kom, hvis I tager skift gear selv der. Når vi indfejl, det gør man på firkanter rundt på PS3 gamepad i hvert fald, hvis der er, eller ja. Samme knap er det formentlig også på en Xbox 360 controller. Jeg har så ikke spillet en Xbox 360 controller nogensinde, så jeg skal ikke kunne stoppe på den der, men
knapperne sidder på sådan en. Jeg kan ikke huske, hvordan den ser ud. Eller, hvordan knapperne sidder på. Jeg kan godt huske, hvordan den ser ud, men ikke, hvordan knapperne sidder på den. Men ja. Det er ret svært at køre manuelt gear i et spiller, fordi man skal hele tiden sidde og skifte gear op og ned, op og ned, op og ned. Når vi er oppe i luften, så skal man sikre sig, at man er i det rigtige gear, når man lander, fordi så kan man godt få en ret... Øj, der falder vi af. Ja, så kan man godt risikere at få sådan en ret træls af landing, hvis der man sidder i det forkerte gear, når man lander. Hvis du er for højt gear, så motorvarmer sådan bare med det samme, du kommer ned. Hvis du er for lavt gear, så motorvarmer sådan faktisk også, fordi der er, eller... Ja, så kan du risikere at faktisk at nærmest ødelægge motoren, hvis du er for lavt gear, når du lander. Hvis der er, du får for meget fart på nedad, når, lige præcis når du lander. Så ja. Ja, så hvis det er... Ved jeg med at hoppe et hop, så fik jeg en setup i et forkert gear, så der landede, så, ja, så gik den simpelthen i stå. Og det var endda en to-takt, så det, der er ret så meget til for dig, at de går i stå på sådan en måde, når man lander. Men den døde simpelthen motoren på en eller anden mystisk måde. Meget underligt faktisk at sidde på en og sådan lige pludselig bare dø, efter man er... Fordi man lander i et forhøjt gear igen. Så det er en kørefejl min side, som ja. Heldigvis er det under træning og ikke et løb, så det er kun en ting, man gør én gang, så står man med det. Det er en ubehagelig følelse at få, når der er, man bare kan mærke, den bare står fuldstændig op. Så ja. Men ellers ser vi i fuld kontrol med i hvert fald første løb her. Høvlingshænden nede på 6. pladsen, kan vi se, vi får ved nede i bunden. Det er en rigtig godt hoppet, det der. Det går virkelig godt endnu, må jeg sige. Det er fattigt, at der ikke er et MX1-hold, der ikke vil have mig endnu. Den forstår jeg ikke lige. Men fair nok. De går bare glip af et kæmpe talent i spillet, så. Wow, der var lige en handball, der ikke bliver os. Lad være med at gå bagover sådan en cykel, det kan jeg ikke lide. Ja, nu har vi fået et kæmpe forspring. 3,7 sekunder. Ikke kæmpe, men det er der et forspring. Og her og Hurlings har simpelthen crashed, er nede på 9. pladsen nu, jeg lader til. Men det er super godt for os, så, ja, så skal der endnu mere til, for at komme op til os. Jeg så ikke lige være mål for os, hvor mange point vi skulle have, men ja. Sådan, perfekt nedbremse næsten. Så ja, lad os se, rundt her vi nærmer os så småt ja, de afgørende sving snart, og hen ad målstregen også. Det var det fantastiske første hit her. Rigtig god sejr, må jeg sige. I Brasilien, så ser. Super fedt, der vi har en masse medgang, men også en masse modgang i gang mellem i nogle forskellige løb og sådan noget. Men rundt igennem sidste sving her, og så vi vinder af hit 1, hvilket du er fuldstændig fantastisk, så ja. Altså, vi ikke kan lave et backflip, så måtte vi ikke jo. Jo. Fair nok, vi vinder første hit. Vi kan også se, at vores kører er super glade der også. Vi vinder med 3,5 sekunder ned til Dean Fris. Og så Glenn Kolnoff for tredje. Fair nok. Og så er det kom på en 4, mener jeg. Nej, 5. Fair nok. Men ja. Det er igen level up her. Det er jo helt vildt smart med level up i det spil her. Det er lavet til at være lidt for nemt i mine øjne. Hvis man level up bare sådan instant hele tiden. Det var ikke, det gik ondt i, jeg søger det der for headset bruger. Men lad os gå videre til heat 2, aka løb 2. Og lad os se, om vi kan få scoret nogle af dem. Med så bringe det også, få en, måske en hotshot endnu en gang. Det var super fedt. Så ja, lad os se, der kommer til at ske. Sådan går lige om lidt. Og jeg tror simpelthen, lyden er gået i spillet. Ja. Det er den, det jeg fortæller. Det er simpelthen skam, vi skal have en fejl i, ja, i den episode her. Der er det, lyden jeg pludselig vælger at gå i spil. Det er, jeg ved ikke hvorfor det kommer. Det er simpelthen en fejl i spil, må jeg stærkt gå ud fra. Som jeg spiller der, så forsvinder lyden bare. Så ja, I må nøjes med min stemme i heat, her i heat, heat 2. Men vi har i hvert fald fået en fantastisk start her. Så ja, der er hovedshot til os endnu en gang. Lad os se, vi virkelig dominerer her på drej der. Okay, du har også bare valgt for dig, det er færdigt.
Men fantastisk start her. Dog har vi Ains, de vores holdkammerat, der er oppe ved siden af os nu. Vi skal lige koncentrere os lidt her, så vi ikke lige gør noget dumt. Så det går nok tæt kørsel der lige nu. Og vi er forrest helt op på en siden her, eller på en siden, så ude på ydersiden til sidst, ja. Og ja, vi så respawn, det er ikke godt det der. Så skal der bare fuld kæp på lige nu, så vi kan komme væk fra dem. Meget ustyrligt lige nu, må jeg sige, jeg ved slet ikke hvad der sker her. Kom nu, kør. De kommer, ja, vi er jo droppet alt for langt tilbage nu, det er jo fuldstændig uhørt det her. Efter at vinde første heat med 83 sekunder, så var nede på 4. pladsen nu, det er slet ikke godt nok. Kom så. Men ja, desværre er lyden gået. Det er sådan faktisk spil, det er ikke rigtig noget jeg kan gøre ved. Det gør den bare en gang imellem. Så man plejer så godt, hvis man er gået ud af spil og så gået ind i spil igen, og det er ikke gjort, så pas over for, at lige har valgt at gøre det den gang. Men jo, men det vi kommer så over. Det er jo ikke jordens undergang, at det sker. Så lad os se. Skal vi lige helt ind der, sådan. Ikke vildt godt bippet der, men det skal vi heller ikke rigtig brug for. Heller ikke her. Men lad os gå op til vores holdkammerat op og lige give ham en high five. Det er det her fantastisk kom ind og så koldet af på ham. Og så skal vi op til, lad os se hvem vi har heroppe. Det er Lupino, hvad vi skulle sige hans navn. Jeg mener, han er Han kommer fra Frankrig, han er franskmand. Han... Hvad fanden man kalder de folk fra? Det mener jeg i hvert fald, han kommer fra Frankrig. Så er det Italien. Det er Frankrig, tror jeg. Det lyder som et fransk navn. Kom så. Oj, der kom vi ud over banen her. Det er ved respawn, tak for det. Det var godt, vi lige blev respawn, der er spillet. Oj, der kommer vi til gengæld fuldstændig modsat af vanen her. Der er lige begge to lavet et vip her. Så vi lige nok cutter ham af, og... Oj, der tager vi en simpelthen. Hold nu fast, et crash der var der. Men så det giver eneste de simpelthen førstepladsen lige nu, så skal der trykkes på. Kom så. Skal jeg bare bremse så hårdt op, som jeg gør lige nu, og så, hvad skal man sige, nærmest sætte cyklen i fuld stop, men prøver at holde så meget fart på, at jeg overhovedet kan. Som sagt, I kunne se ned i bunden, hvor meget hurtigt vi kører, så man har et lille indblik i det. Det indikerer så meget godt i det, at folk siger, hvor hurtigt kan din krosser køre, så siger man, det, ja, jeg siger personligt selv, at du kommer ikke, altså, det går, at du kan køre hurtigt på din krosser, men på en bane kommer du ikke til at køre hurtigt, fordi nogle baner gør du, men der er så få baner, hvor de tillader at nå din tophastighed på din cykel, så det er lidt lige meget. Just det, jeg kørte der nogle af mine venner kom ind og spurgte, fordi de ikke rigtig kørte. Altså, de kunne ikke motocross, de kørte bare på deres dirtbikes, pitbikes, og så siger bare, at mine ikke kan køre 100 km, så siger jeg, at det kan godt være, du kan køre den, eller du kan køre så hurtigt på den, men det er noget værd med det der, for pokker der. Men du kommer ikke til at opnå den fart, på noget tidspunkt, jo. På en rigtig bane, whatsoever. Måske, som sagt, der er så få baner i verden, der formentlig giver tilladelsen til at komme op og, altså, hvad skal man sige, har muligheden for at give dig, give dig muligheden for at komme op og køre så hurtigt, som du kan på din gross. Nu skal jeg ikke svare på, hvor hurtigt de kører nu om dagen. Mere end min, den kunne køre en 30 og sådan noget. Men igen, det kommer du ikke op at køre på en bane særligt mange steder, selvom der er du måske når, hvad skal man sige, du måske kører fuld gas, men der er jo stadig masser af den i den stack, der kan give feed, du har tænkt på. Når man giver fuld gas, så spinder de dæk rigtig meget rundt, fordi vi kører på sand eller jord eller sådan noget. Det vil sige, der er, at det er sagtens færdigt, det lyder som, at den, altså, når der er den, så skal man sige, når en skrosser ind for fuld omdrejninger, og få alt den kan kæde, jamen så er det ikke ens betydning med at du kører alt hvad den kan køre, fordi der er, at du sidder på et underlag, eller man kører på et underlag, hvor der er, at den ikke har maksimalt,
den kører ikke maksimal hastighed. Den har selvfølgelig maksimal bidefi, der er dækkene selvfølgelig er der på. Det er jo an på hvilket dæk du selvfølgelig kører med. Du vælger at køre med nogle totalt nedslidte og lorte dæk, som ikke rigtig fungerer. Men igen, man har ikke mulighed for at køre så hurtigt på særlig mange baner. Det er i hvert fald hvad jeg har oplevet. Det skulle godt være at nogen derude bare siger, at det man kan sagtens køre så hurtigt. Og fair nok. Men de oplevelser jeg har haft, dem jeg har kørt med, de har sagt, at det kommer ikke til at ske. Det er også nogle af verdensmesterne jeg er venner med. Så Første løb, anden løb her, aka Heat 2, er vi færdige med. Vi fik en anden plads. Og holdkammerat Max Anesti vinder simpelthen. Så ja, vi vinder med 47 point ned til Anesti, som har 41. Og og Hurlings er fuldstændig tabt. Har ikke fået nogen point rigtigt. Så ja, jeg ser om vi får nogle fans eller ej. Det lader til, at vi kun får fans, så det er jo fantastisk. Målet var på 25 point, den er ret nemt, seriøst at sige. Igen, vi har selvfølgelig skiftet hold, så de ved ikke, hvad jeg kan præstere. Det er også fair nok. Ja, fantastisk. Fantastisk, fantastisk, fantastisk. Vi vinder vores første løb og får en anden plads i andet løb for Suzuki. For første gang, vi er ude og køre sammen med dem, så det er godkendt i min egen. Wow, hvorfor er der sådan noget mærkeligt skygger på heroppe i toppen? Nå, fair nok. Om ikke andet, næste løb, det er i Frankrig, hvor at modstanderen er Glenn Coldenhoff. Næste løb igen, det er i Italien, så jeg er frem til at gå ud og køre på den bane. Det er en fed bane, tror jeg. Den skal jeg glæde til at se. Men ja, Frankrig, skal vi ud og køre næste gang. Det var det næste episode, så ja. Det var det næste episode. Som ikke andet, vi ses snart igen.